Jetzt ich höre das so, ja. Dick wär mal, dick wär mal. Der war lieb so clever. Löse mir da jede Kuh an. Wenn du warst, hätte ich Chance. Dem Mutter, Sohn, aber er ist gerne. Lass ich dir wie so nö. Auf den Gedanken, wie wir geliebt. Will ja. Bernie Elisabeth Parker, die den Vater braucht. Ja, weg dann irgendwo. Bye.
Eivind Barrow, Clyde Chester Barrow. I er blevet kendt skyldige i indbrud og 2 tilfælde af biltyveri. Og idømmes hermed 2 år i McLennan County Jail. Hej, Bonnie. Ted? Kaffe, Ebbe, tak. Jo, tak. Den er klar lige lidt. Ja, godt. Jeg har ikke travlt. Jeg tænkte på, en af mine venner holder en fest nu her på lørdag. Måske du havde lyst til at tage med? Det vil jeg vildt gerne. Har de en klaverbokser? Jeg tror, de har et helt orkester. Er det rigtigt? Har jeg tør? Ja. Skal du ikke have brug for? Jamen, så kommer jeg. Det ser ud til, at jeg må smutte, så... Hvis vi nu siger, at jeg henter dig på lørdag klokken 7. Okay. Godt. Hej. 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 Oh, ja, hej. Oh, et helt orkester. Ligesom den legendariske Belle the Kid.
Det er lidt kendt. Han var jo Frederiks. Ja, det var han da. Og blev han ikke sådan lagt lidt under baghold og blev dræbt af en sheriff? Han røg ikke i noget baghold. Han døde gammel, midt af dagen i en ung kvindes arm. Jeg kan bare tage. Og jeg siger til dig. Kom på tæt, det kan være lige meget. Jeg har planer. Jeg ved også, hvad der planer. Alle har drømme. Jeg har planer. Hver mand i byen har sit liv og dø i glemsel. Tiden knap og kiste nikke. Jeg må bare flækker fra. Og tør at køres ud. Fra de hjemløse der hunger. Væk fra transaktioner unger. Der må nøjes med det her. Hvis jeg bliver hængende, ved jeg hvad jeg får. Så jeg har lagt en plan. Hvis jeg kan ordne tre jobs per år, bliver jeg pæn og berømt, så jeg ved, de aldrig glemmer mig. Ordne tre jobs? Hvad betyder det? Hvad tror du, det betyder? Og så vil I det kigge, og hvis der kan kun det være en dreng til op til mig, klar et hver gang. Jeg er på vej, og jeg lover dig, at hele verden vil kunne huske mig. What?
Har du hørt fra ham? Næh, ikke siden han gik hen og blev arresteret. Der er et plads til den type mand i mit liv. Han sidder bag trammer i McLennan County. Nej, det gør jeg ikke. Er det for noget? Der skulle være, men der er ikke. Siger man det? Nå, altså, det er mand og hans bror, de besluttede sig for, at de vil flygte. Flygte? Nå, men så kommer vi, eller du får kendskab til, hvor han befinder sig, så skal de straks kontakte Dallas County Sheriffkontor. Er de med? Naturligvis. Så må han fortsat god aften, og undskyld, jeg bestyrer de damers smukserie. Sludibus! Du er fantastisk! Jeg får hjerteklubbarmelse, Bob. De har nok været levet. Det gør de aldrig. Det er nemlig rigtigt. De skal nok fange ham. Nej, de får ikke fat på mig. Hvis nu vi rejser væk herfra. Måske til New Mexico. Hvor romantisk! I for smukt. De skal nok fange ham. Du har altid snakket om, at du gerne vil starte forfra. Rejse til New Mexico! Det her vil ikke være at tage til New Mexico. Det ville være at flygte fra West Dallas. Man kan ikke bare gemme sig. Det er ikke særligt smart. Det betyder at starte forfra. Gud kan give dig en start. Just
sted med en lønningspose. Benzintank, tøjforretning. Man kan ingenting uden kontanter. Og derefter, så flygter han til en anden stat. Politiet, de krydser ikke statsgrænsen. Og ved du hvad? Hvad? Du kommer med mig. Og hvad får du så til at tro det? Smilet. Bare fordi jeg smiler. Jeg har snakket om mit smil. Nå, men hvad skriver du? Et digt. Wow. Ja, du kommer til at se mit ansigt i biograferne. Og mine digte i bladene. Digte af bodypakker med et flot billede af mig siden af. Som det her. Det kalder man et glamourfoto. Wow! Det er det flotteste billede, jeg har set i hele mit liv! Læs med det, din digte. Kan du lide digte? Når det kommer ud af din mund. Okay. Billy the Kid på en brød hest, red og skød med stil. Billy the Kid? Jeg elsker Billy the Kid! Det ved jeg. Så Barrow kom kørende, en grå og hurtig bil. Barrow? Har du skrevet et digt om mig? Ah, men du er helt sikker på, at det er smuk. Billy sagde til Barrow, ingen smalle steder der. I din far til Dandelus! Oh, har du tænkt dig at afbryde mig efter hver linje? Undskyld. Jeg kan så ikke læse op, hvis du bliver ved med at afbryde mig. Jeg siger ikke et ord. Jeg påskylder din entusiasme. Min mund er lukket. Billy sagde til Barrow, ingen smalle steder der. I din mange hestes motor og med mere end et gevær. Nemlig! Med en seksløber og en brød hest var jeg mester til mit fag. Alligevel fik de ramt på mig, så de får nok dig en dag. Hvorfor skriver du sådan noget? Det var da noget tavle noget at skrive. Det er dramatisk. Det er dumt. Hvorfor har du kaldt mit digte dumme? Jamen det er det sgu da, hvis du skriver sådan noget. Du ved ikke, at det er det, jeg har fået til dig og skuespiller. Jeg tror fandme, at han tænkte på, at bare kan lytte dækket dumme. Undskyld, smuk. Jeg blev berømt som digter og skuespiller og sanger. Sanger, siger du? Så lad mig da høre dig synge. Jeg er i humør til det. Åh, kom nu, smukke. Lad mig høre dig synge. Forestil dig. Du er derovre i Atlantic City. Mig kan på sidde helt op foran. Publikum kommer. Bonnie! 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 Yeah.
Er din mor hjemme? Hvorfor har du ikke talt din mor hjemme? Mød mig i morgen kl. 8, 145 Oak Grove, over i Harrison. Pift eller smid noget igennem hjørnet på første. Ted! God aften. Hvad laver du her? Nå, jeg vasker bare lige i kvarteren. Jeg er ude og efterforske nogle spor til en fangeflugt. Og så tænkte jeg lige vil kigge forbi. Sikre mig, at dig og din mor har det godt. Jamen, vi har det fint, Ted. Tak. Ja. Nå, men det var godt. Det er godt nok længe siden, jeg har været her. Det var da din farmor døde. Ja, hvil i fred, skøn kvinde. Til længe siden nu, var. Ja. Ja, det er imod ikke længe siden. Kan du huske, da vi legede under verandaen? Og spiste karnevalskage. Ja! Ja, ja. Spillede kort. Undskyld, ja. Og der tabte jeg søren med min hat, var. Klodsede mig. Det sker jo. Nå. Men det har ellers været hyggeligt. Men jeg må jo høre. Men skal vi sige, at jeg henter dig nu lørdag, som sagt, klokken 7? Ja, godt. Ja. Hyg dig. Forresten, ja. Ja. Altså, ja. Husk at låse døren. Der er jo forbrydere i området. Yep. Hej, hej. Jamen. Okay, så. Han er min bror.
Jamen, jeg er fint. Du ser ellers herrens ud. Ah, jeg så i skoven. Har du set avisen i dag? Niks. I på forsiden. Side om side med Al Capone. Damn! Kan du huske, da vi så Capone kom kørende midt om eftermiddagen? I ved, hvor de roser. Nemlig. Ja. Det bliver også bare hen af landevejen i en fortæl. Damn! Der er hun jo! Hvem? Klein? Er han gået? Nej, jeg tror ikke, hun var en pige. En pige? Hvornår i alverden har Klein haft tid til at møde en eller anden tøjne? Undskyld mig lige. Ja, Bonnie. Det er som min bror Buck. Og Buck, det er så Bonnie. Det glæder mig med. Pæk på dag. Hey! Og ja, det er så Blanche, min svinde. Fornøjelse. Klart. Helt på min tid. Nå, Buck. Hvordan har du det så? Følger du dig på? Hvorfor det? Jamen, jeg tænker, først fikser vi et sted med lønningsbrugelser. Benzintank, tøjforretning. Buck! Hvad er problemet, kvindemenneske? Fortæl mig det. Fortæl mig hvad? Ja. Vi har også en slags plan. Ja. Jeg tager bare til fængslet. Du tager hvad? Jeg tager bare tilbage til fængslet. Bob tager tilbage og afsoner sin dom. Og hvis du havde den mindste smule fornuft, gjorde du det samme. Hvad snakker hun om? Det er fordi Blanche besluttede, at det ikke... og gemme sig og kriminelle elementer i dagligstuen. Jeg tager ikke tilbage. Det er den eneste måde at vise tavlen rent på. Hvis du bare rent. Rent bliver du sgu aldrig. De har stedet også to sine små børn. Du bliver nødt til at bede om tilgivelse, Clara. Tilgivelse? Sheriffen er sgu da ligeglad med tilgivelse. Herrens tilgivelse, Clara. Det er det eneste, der virkelig vil skænke dig din frihed. Frihed, det er noget, jeg sjæler mig til Blanche. Yes. Nå, Buck. Hvad bliver det så til? Tag tilbage, Kvej. Og hvad er det så tænkt dig, når du kommer ud? Der vil... Vi finder på noget. Hyld du dig bare ind i dit bur. Kom, smuk, vi er den, der er skrevet. Ja. Måske kunne det med at tage tilbage. Jeg skal aldrig se indersiden af et fængsel igen. Okay, okay. Så tager vi et andet sted hen. Vi skal alligevel væk fra vores stallers. Jeg vil have, at du skal være en mand, skatter. Ikke en anden bøde. Jeg vil råde dig til at holde dig langt væk fra den mand. Blæk dig uden op. Du ved, jeg har ret. Jeg troede, du sagde, man ikke skulle dømme andre. Jeg dømmer ikke. Jeg konstaterer bare. Stå med åbne arme.
Men hvad laver du egentlig her? Jeg er bare på besøg. På besøg? Hos hvem? Clyde Barrow. Barrow? Bonnie, prøv at høre. Barrow, han er en skidt fyr. Hvis jeg skal give dig et godt råd, så hold dig langt væk fra ham. Bonnie! Hvordan har du det, smule? Hvordan jeg har det? Jeg har det elendigt. Jeg kan jo ikke andet end at tænke på dig. Jeg er ked af, smule. Når du kommer ud, så har du bare holdt dig på munden, okay? Jeg har en ven i byggebranchen over i Rochester, Massachusetts. Jeg vil tage til verden til den danske. Og hvis det skulle falde igennem, så kan man jo altid begå røverier der. Ikke flere røverier nu. Okay, smule. Jeg blev ikke såret, men ham din mand havde været ind ud af spjældet mere end 10 gange.
7. Jeg bad om dine bønner, Trish. Ikke om dine fordømmelser. Og hvis det er for meget for dig, så undskyld, Blanche. Det må du undskylde. Jeg synes, jeg så dig stige på bussen til Eagle Rock i går. Det må have været andet. Ikke ligner mig. Hvorfor lyver du for mig, Bonnie? Jeg er forelsket, mor. Du er gift. Vi ved begge to, hvor jeg aldrig kommer tilbage. Men der er jo ikke andet i Eagle Rock end fængsel. Hustrus, Brian Colvin Barrows varetægt. Mads, du er fri!
Light, Chestnut Barrow. Du er blevet kendt skyldig i 7 tilfælde af røveri for over 50 dollars. Og i dem ser med 2 år for hvert tilfælde. Samt yderligere 2 år på grund af flugtforsøg. I alt 16 år i East Ham Penitentiary. Mor! Hvad? Hvad? Barrow! Få de hænder ned! Lige nu! Ja, jeg skal også skælde op! Jeg skal også dig, smukke! Hold op. Tror lige præcis dette sender et stærkt signal om, at vi i disse hårde tider ikke tolererer nogen former for kriminelle handlinger. Got it.
hvem skulle have troet, at en pige fra Romina kunne have mod til at befri mig med min gamle kund og gå. Og hvem skulle have troet, at en grøn skålling fra landet kunne tørre den bedste strømmer og forsvinde i det blå. Stop! Det ser fint ud. Skal jeg bare lige visitere mig? Er du færdig? Nej. Hvad du der? Op med de arme. Hvad er det der? Bare tøst jeg ikke er her. Jeg startede som en simple kriminel. Jeg kan kun mig lide, om et år er jeg blevet mere udødelig. Tak til dig for nu, sammen med dig er fri, og kan lide livet uden grænser. Kærlighed kan forvente dig, og hele verden vil huske mig.
lige meget hvor hårdt du har det. Tyveri er ikke valg. Du kan ikke købe aflad og en sjæl er ikke til salg. Når du ikke tror dig behørt, når din byrde bliver for tung, når du sover nær kloakker med kun mønter i din pung. Det er her hvor Herre maner dig til frelse.
Clyde? Er det dig? Skal der komme med et sæt? Hvad er der? Clyde, se på mig. Jeg rød en købmandsretning. Det var i Hillsbury. Hurtigt ind. Hurtigt ud. Nemme penge, ved. Ingen kommer noget til. Og selvfølgelig skal det her dumme politifjold spille hen. Hvad skete der? Han havde mig lige på kort. Clyde, hvad skete der? Nej! Nej! Der var ikke tid! Jeg kan ikke blive her! Bonnie! Ingen stor har skadet givet.
Hvis du udlejer den, så sig jeg ikke hjemme. Sheriff? Vise sheriff? Vi tænkte, du måske vidste, hvor den bror holder til for tiden. Jeg aner ikke, hvor klar jeg er. Så du kommunikerer ikke med ham? Nej, jeg kommunikerer ikke med ham. I to virker ret tæt. Jeg er svært ved at tro, at I kan have kontakt med hende. Som sagt! Måske på ude bag krammer? Nej. Jeg klarer ikke skriver til os. Det er det hele. Har han så også fortalt, at han dræbte min vise? Åh, Gud, nej. Er han sammen med Bonnie? Ja. Jeg har et brev. Hvis du hører Clyde Barrow igen, skal du straks kontakte mig. Og sig til ham, at jeg giver ikke op, før vi fanger ham. Gå af helvede til! Buck! Nej, lad være! Han er godt menneske! Lad være! Nej, han er fandme ikke noget godt menneske. Han er lige så råden indeni som sin bror. Det er ligesom at fjerne en splint. En splint? Der er rigtig meget.
tog fat om den. Jeg troede, vi ville være halvvejs gennem landet. Jamen, i mindst det, vi skulle ud over i Stalas. Er det sådan, at det er? Er det her vores liv nu? Skatter. Jeg skulle have forladt dig, mens jeg havde chancen. Kom nu. Vi finder et sted, hvor der er stille og roligt. De leder efter til Kansas. Her i Oklahoma vil vi være sikre på et stykke tid. Vi finder et rart sted. Et sted, det kan blive sikre et stykke tid. Kom nu. Læs med din digte. Jeg er ikke humør til det. Men så vis mig det. Det er godt. Du burde sende ind til pressen. De trykker det. Ja. Tror du virkelig, de vil trykke det? De trykker alt. Der har man også to at gøre. Ja, det vil jeg ikke håbe at trykke. Dear kid.
Hendes blik i mit barberspejl, hendes ansigt i min klub. Jeg må virkelig være forelsket, eller skyld. Mit ansigt i din krop? Har du tænkt dig, om vi er ved med at afbryde? Undskyld. Jeg kan ikke blive ved med at synge, hvis du gør sådan der. Min mund er lukket, skatter. Der er et flow. En rytme i jorden. Åh, skatter. Hun er fantastisk. Har det bange. Hun er nok det bedste, der er sket for mig. Tænk at den kvinde kom, da jeg kendte. Bare ærligt for de andre, at det var mig. Smukkeste prinsesse i mit slot. Ja, jeg elsker med mit bunny, og skal aldrig tælle for. Og i drømmen ved jeg alting ender godt. Hvis jeg melder mig selv, så giver jeg det med stolen. Den skal fandme lige at sidde over på. Ja, okay. Så er der tullet tattet. De har taget mit skinnende hår. Ja, skinnende. Ah, så stopper vi lige. Det var ikke fordømmende her. Bare en professionel på det. Beskrivelse og opholdt sig i 1521 Joplin Street de seneste 3 uger. Og tjek lige. En af naboerne har set, at garagedøren har været stået åben i dag, hvor hun har set noget, der beskrevet som en kasse med gevær. Hvis vi kører nu, så kan vi være i Joplin til middagstid i morgen. Kom. Hvad? Prøv lige at vente. Vi har ingen jurisdiktion i Missouri. Jeg var sgu da skide på jurisdiktionen. Jeg blev ansat for at udføre en opgave. Så nu tager vi til Missouri, og så knalder vi. Hey!
attraktiv kvinde, Bonnie. Og jeg er sikker på, at du kan få enhver mand, du drømmer om. Hvad laver du her? Hvad laver du her, Bonnie? Jeg prøver som en bare at få min mand til ikke at begå selvmord. Ikke at få slået sig selv ihjel her. Du ved godt, at Clyde slår dig... Du ved godt, at Clyde bliver slået ihjel, hvis de fanger ham, ikke? Hvis de fanger ham. Sagde jeg hvis. Jeg mener som en når de fanger ham. Og dig med, sandsynligvis. Ja, det må de nok heller. Du kan da ikke fortælle mig, at du ikke er bange. Det var Gudrun Shepherds orkester med den umulige Reverse solist. Og nu, hvad er det? Skal det er vores sang! Kom, smuk! Syng den for os!
Mine damer og herrer, kvinden med det blonde hår. Skinnende. Skal der være der? Politiet står udenfor. Hvad? Nej, åh gud nej. Nej, Mette, du må ikke. Du må ikke. Vi kommer ikke ud. Hold nu kæft, Blanche. Hold nu kæft. Lad os nu holde sig i for helvede.
Hvad var det, det var for nogle datoer, Tore? Den 9. Den 9. Den 9. Det er Bonnies mor fødselsdag. Ja. Vent. Har I ikke haft møde på noget overhovedet? Hvor sikke mand, det har vi hverken penge eller mandskab til. Få forældre til at få en afløb. Ja, og så lad os overvåge dem ved deres huse. Så de bløder og sidder til viserne? Ja. Yes. Så finder vi, hvor de mødes. Orienterer os i området. Finder et godt udgangspunkt. Og lige præcis derfra kan vi ramme. Det lykker. Hvad skal de være? Det hey. Nej, hey, hey, hvad? Vi skyder sgu ikke på en bil i fuld fart. Jo, vi gør. Ej, det gør vi altså ikke. Vi går efter os. Ved du hvad? De skyder sig ud gennem 9 betjente i Joplin. Her er en sheriff. En sheriff? Nej, Barrow har ingen intentioner om at overgive sig. Nogensinde. Nej, det har han måske ikke. Men hvad med Bonnie? Hendes skæbne blev besejlet den dag, hun løb mod isen. Næste gang hun ser sine forældre, den sidste. Så kommer vores forældre til at sidde helt alene i skoven. Og jeg ved, at min mor har taget mad med. Hvordan skal jeg kunne kigge min mor i øjnene? Jeg slog Buck ihjel. Nej, du gjorde ikke. Buck træffede sine egne beslutninger. Jeg har skrevet vores digt færdigt, skal jeg. Thank you.
Held og nok! Det der røveri! Jeg skal bruge alle de penge der. Jeg har bose, jeg har fyldt den! Nu! Gå væk! Skynd jer! Kom nu! Afsted!